Engageret, vidende, grundig, seriøs, modig, går aldrig efter de lette løsninger. Mød en mand, hvis viden om kristendom og muslimer ikke overgås af ret mange i det her land, og som tør se problemerne og farerne ved samliv mellem muslimer og kristne i øjnene. Poul Erik Andersen, fyldt 70 år, bor i Odense og har været sognepræst på Midtfyn, lektor ved Lærerhøjskolen, rektor for et seminarium i Vestjylland og i 9 år domprovst ved Odense Domkirke. Bruger nu en stor del af sin pensionisttilværelse til at fordybe sig i den muslimske tro og arbejder med konsekvenserne af de mange muslimers indlemmelse i det danske samfund. Det er 7 år siden, at du stoppede som domprovst ved Odense Domkirke. Hvad har pensionisten lavet siden? Ja, umiddelbart efter jeg var færdig ved Odense Domkirke, der blev jeg ulønnet præst for den danske menighed på Solkysten. Og der havde min kone og jeg 3 dejlige vintre, hvor vi oplevede, hvordan det er at drive dansk folkekirke uden for landets grænser. Var det kun halvårligt altså? Det var kun halvårligt, fordi de fleste danske, de tager hjem i sommertiden. Der bliver temperaturen simpelthen så høj dernede, at der er ingen, der bryder sig om at være der. Og så tager de hjem til deres sommerhuse, eller hvad det er. Og så samles man igen, når man kommer til oktober og november, og så begynder den danske kirke sit arbejde igen. Jeg skal lige nu spørge dumt, Solkysten, er det Spanien eller Frankrig? Det er Spanien, ja. Andalusien. Ja. Det smukkeste sted i Spanien. Ja. Jeg kunne også spørge, Frank, hvorfor blev du ikke dernede? Jo, men det er jo sådan, at når man har været et stykke tid et andet sted, så kommer man jo til at spekulere på, hvad sker der egentlig i Danmark? Hvordan går det med børnebørnene? Mister man kontakt til sine gamle venner? Og det betød, at vi synes, at vi også havde noget at lave herhjemme. Så du bliver ikke sådan en, der emigrerer her på din gamle dag? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Men så er der så 4 år, du har gået herhjemme så, og været pensionist, eller... Ja, jeg har været pensionist, men jeg har ikke været en ledig pensionist. For da jeg kom hjem, opdagede jeg jo, at der var sket nogle ting herhjemme, som det var værd at beskæftige sig med. Og jeg var meget optaget af den indvandring, som fandt sted her i til de danske kyster og de danske lande. Og jeg lagde især mærke til, at muslimerne spillede en særlig rolle i forbindelse med indvandring og i forbindelse med den debat, som blev omkring ved indvandrerne. Jeg kendte jo godt til indvandrere i forvejen, og det kendte jeg fra mit arbejdssted, som lå endnu før domprovstejobbet her, nemlig Nørre Nissum Seminarium over i Vestjylland. Det har du været ansat før, du blev præst i Odense? Ja, der var jeg ansat i 9 år, før jeg kom til Odense. Og hvad lavede du før det? Og før det, der var jeg ansat som lektor på Danmarks Lærerhøjskole i København, og så har jeg yderligere en fortid som sognepræst på Midtfyn. Så du startede som sognepræst? Ja. Og så blev du lektor, ja. Og så rektor, ja. Og så domprovst? Ja. Det er der en vej? Ja, det er det. Er det en lige vej, eller er der ligesom mange sving og zigzag, som det lyder? Der er sving og zigzag. Det er en springen fra det teologiske til det pædagogiske og tilbage igen. Og det passer jo meget nøje til, at jeg efter min kandidateksamen i teologi ved Aarhus Universitet studerede i Hamborg, hvor jeg studerede pædagogik et års tid. Så jeg har brugt begge uddannelser. Har du også brugt begge uddannelser, om at sige sådan modsat, altså når du var i undervisningsområdet, har du så også brugt teologien, og omvendt, når du har været i teologien i præstejobbet, at du har brugt pædagogikken? Ja, det tror jeg nok. Jeg har i hvert fald været mig bevidst, at begge sider af det, jeg har lært, har været væsentlige, enten man var det ene sted eller det andet sted. Og jeg tror ikke altid, det har været kedeligt. Jeg synes, det er vildt spændende, at folk, der sådan skifter spor undervejs. Altså, hvad får en til at skifte? At man er træt af det gamle, eller at det nye lokker mere, eller hvis man kan stille op på den facon? Altså, det sidste skifte, jeg havde fra rektorstolen i Nørre Nissum og til domprovstembedet i Odense, det havde vist nok noget med det at gøre, at jeg synes, at jeg hellere ville være en gammel præst, end jeg ville være en gammel seminariemand. Og jeg synes heller ikke, det var forkert. Jeg synes, at man tog nogle
problemer op og nogle spørgsmål op som ældre præst, som har været meget spændende at arbejde med. Så det er sådan et bevidst valg om, at nu vil jeg prøve noget andet, fordi der, hvor jeg er i mit liv nu, er der noget andet, jeg og synes er vigtigt. Og så har jeg også en idé om, at vi alle sammen har en hel masse ting i os, som vi kan gøre brug af, men først når der sker et skifte, så finder man dem frem, og så viser det sig, at de er meget spændende, og så giver det en inspiration til at gå i gang med noget helt nyt igen. Så man undergår det der med sådan, at det bliver tom rutine på en eller anden fasong, at det kan jeg jo, og så går man ikke ind i det. Ja. Men så har du så efter, så blev du så gammel præst nede ved solkysten i Spanien, og så er du så nu som emeritus her, bor her i Odense, men er så hoppet, eller også måske ikke hoppet, men i virkeligheden sammenfattet meget af det, du har arbejdet med i din interesse omkring muslimerne i Danmark. Ja. Allerede i Nørnissum, der havde jeg tæt kontakt til danske indvandrere, eller indvandrere i Danmark. Jeg husker, at jeg blev ringet op fra Dansk Flygtningehjælp, om vi var i stand til at modtage en række flygtninge op på seminariet. Vi havde mange fine kollegier, og vi havde nedgang i ansøgertallet til lærerseminariet. Og jeg accepterede, at vi modtog 190 tamilske flygtninge. Blandt dem var der en hel del af de såkaldte tamilske tiger, og vi var selvfølgelig lidt bekymrede for, om vi magtede at tage os af de mennesker, der kom der. Og de blev integreret i, eller anbragt i vores lejligheder, og fandt sig godt tilfreds og var glade for at være der. Begyndte at færdes på seminariet, deltog i vores fælles arrangementer, og musikken var de med i, og sprogundervisning deltog i, og om søndagen samledes vi i sognets kirke op på bakken. Og det der med, at der var problemer med indvandring, det kendte vi slet ikke der. Det vil sige, at de var kristne? En del var kristne, men de fleste de var nok hinduer. Men de gik i kirke alligevel? Mange af dem gik også med i kirken, selvom de ikke var kristne. Ja. Hvor er vi henne? Kan du huske årstallet cirka? Ja, det kan jeg. Det har været omkring ved 283. Ja. Og hvordan det så senere er gået med dem, det ved jeg kun delvis, men jeg ved, at de blev flyttet til Struer og Holstebro, og at de i dag er totalt integreret i det danske samfund, og at der på intet tidspunkt har været konflikter omkring hele den gruppe, der kom fra et asiatisk område. Og integreret betyder, at de er gået ind og har fundet deres plads, som alle andre danskere. De har fundet deres plads i det danske erhvervsliv. Ja, ja. De uddanner sig, nogle af børnene går i skole, og de voksne har fået arbejde på de store værksteder eller fabrikker rundt omkring. Og jeg forsøgte jo, da jeg kom til Odense, at gå videre med det, der arbejdede med flygtninge. Og sammen med Odense Kirkefond startede jeg et arbejde i Vor Frue Kirke og over i Vollsmose Kirke. Men der mødte jeg muslimerne, og der viste det sig, at vi havde meget sværere ved at skabe kontakter. Vi talte hyggeligt med hinanden, men det var ligesom det ikke rigtig førte til noget som helst. Din fornemmelse er, at det var så fordi de andre tamilerne, de var hinduer, og de nye indvandrere er muslimer. Har det noget med det at gøre? Det tror jeg. Ja. Jeg har fundet ud af, at mens man finder assimilation af en hel del af mennesker, det er noget, vi har oplevet med de indvandrere, der er kommet tidligere, de er blevet integreret i det danske samfund. Og så er noget, der hedder integration. Og det er det, som jeg tror fandt sted med tamilerne. Og det er i hvert fald fundet sted tidligere med jøderne, der bor her, som jo er integreret i den forstand, at de fungerer som danske, men bevarer deres særpræg. Ja. Men det var ligesom muslimerne, de havde så stærkt et særpræg, at de faktisk ikke ønskede en virkelig integration. Og nu skal man selvfølgelig være meget forsigtig med at tale om muslimerne som en bestemt gruppe, eftersom der er så mange forskellige slags. Der er jo shiiter, og der er sunniter, og der er alawier, der er mahdier, der er saidier og mange andre forskellige. Og de har forskellige forhold til det at lade sig integrere. Alawierne for eksempel, de er ikke små kæder at lade sig integrere.
Men i mange andre steder, der kan man godt finde problemer med integration. De der forskellige retninger af den muslimske tro, hvad er det betinget af? Altså, er det geografisk? Altså, kommer de fra forskellige områder, eller er det, som vi vil sige herhjemme, forskellige teologiske holdninger? Ja. Eller hvad betinger, at de sådan ikke er enige? Ja, begge dele. Altså for det første, så er der store modsætninger mellem shiitterne, som vi især finder i Iran, og sunnitterne, som vi jo blandt andet finder i Irak. Og de fører deres religion tilbage til forskellige personer i Muhammeds umiddelbare nærhed. Og hver af dem mener, at de har den rette opfattelse af, hvad islam er. Og det spiller selvfølgelig en stor rolle og skaber en mistænksomhed mellem disse to grupper. Hvor uenige er de? De er meget uenige og har meget ofte svært ved at tale sammen. Men jeg ved da, at her i Danmark, der færdes de sammen, uden at det sker store konflikter. Kan man sammenligne, eller er det helt skævt med at sammenligne i Danmark med altså vores lutherske kristendom med indre mission som en måde at opfatte kristendom på, og grundtvigianisme som en anden måde? Er det sådan lidt i samme skade, vi er? Altså noget af det kan man måske nok forstå, men vi må jo huske på, at der kommer jo sprog ind, forskellige sprog. De taler jo, iranerne, de taler jo ikke arabisk for eksempel, ja. og der er jo også kulturforskelle, når man tænker på, at marokkanske muslimer, de har meget lidt kulturelt til fælles med, skal vi sige, muslimer i Mellemøsten, og de muslimerne i Indonesien og i Sudan, de har jo deres ganske bestemte måde at forholde sig på. Men de er jo fælles om den ene ting, at Koranen, det er deres hele skrift, og Koranen, den kan de mødes på. Og så derfor er det alligevel en religion, til trods for deres... Det er en religion, ja, selvom ja, de har mange forskellige ja, ja, holdninger. Og hvis man tager sådan en strømning som Ahmadiyya-religionen, som spiller en stor rolle i Danmark, så bliver den af de andre opfattet direkte som kættersk. Hvor kommer de fra? Det er en forholdsvis ny religion, som har et indisk ophav. Og det er en stærkt missionerende religion, som er mere integrationsvillig end mange af de andre grupper. Men altså, når nogen taler om, at muslimerne de vil overtage landet her, en gang når det bliver nok, og de er i stadig vækst, og det er muligt, at de vil vokse og komme til at udgøre en meget, meget stor del af befolkningen. Men når man frygter, at de sådan kommer til at overtage landet, så tror jeg ikke på det i kraft af, at jeg tror aldrig, der kan skabes et fællesskab mellem de meget forskellige og meget overfor hinanden skeptiske strømninger, som islam udgør. Altså, de spørger, for det er jo tydeligt, du ved utrolig meget om det, også meget detaljeret. Altså, hvor har du den viden fra? Har du boet i nogle af landene, eller hvor kender du det fra? Nej, det eneste, jeg har haft med dem at gøre, det er, at i Spanien, der studerede jeg jo den spanske fortid, hvor islam beherskede landet i 700 år, og der lærte jeg selvfølgelig noget. Men jeg systematisk sat mig til at studere både Koranen og islamiske skrifter, og jeg har sat mig for at læse så meget, som jeg overhovedet kan overkomme af integrationslitteratur, både i Danmark og Tyskland og England. Og det er en meget vidtfavnende litteratur. Så det er sådan en område, at du ligesom har så stor faktuel viden om, hvem er de der, hvis vi nu tæller os at kalde det de andre. Det næste problem bliver så, hvad gør vi så som danskere i år 2001 med så stor en gruppe af mennesker, som tænker fundamentalt anderledes, end vi traditionelt har gjort i det her land? Ja. Og der skal det siges det, som jeg ikke tror, danskere er meget opmærksom på. Vi hører jo hele tiden, at nu presser de på med at få integreret de mennesker. Der er for øjeblikket 1200, som man ikke har boliger til, og nu arbejder man i retning af at få dem placeret rundt omkring i kommunerne. Og det vil naturligvis lykkes. Men spørgsmålet er, hvor længe det vil lykkes, for der bliver jo ved at komme nogen. Der er jo forskellige veje, de kommer ad. Altså vi har FN-flygtninger, som vi skal modtage, vi har konventionsflygtninger, som vi skal modtage, så kommer de facto eller spontant flygtninge, dem behøver vi strengt taget ikke at tage, men ikke desto mindre, så giver vi opholdstilladelse til 62% af dem. Og så kommer de illegale indvandrere, som vi overhovedet ikke kender noget til. Og med hensyn til de facto flygtninge eller spontant flygtningene, som vi er meget rundhåndede over for, så adskiller vi os fra de andre europæiske lande,
hvor man afviser 90% af dem, mens vi tager 62% af dem. Vil det være juridisk legitimt for eksempel at afvise spontant flygtninge på grund af deres religion? Ja. Nej, ikke på grund af deres religion. Altså man må ikke lave en diskussion og sige, at folk, der har en kristen religion, vil vi gerne have ind i Danmark, men dem, der har en anden religion, må ikke komme herind. Nej, så kommer man i konflikt med menneskerettigheder. Det må man ikke. Nej. Men spontant flygtninge, det er flygtninge, som af en eller anden årsag er flygtet fra deres land, og de kan være flygtet, fordi den politiske virkelighed for dem dernede er sådan, at de ikke bryder sig om den. Ja. De kan være flygtet på grund af sociale grunde osv., eller de kan eventuelt være rejst til Danmark, fordi de har en stor del af deres familie her. Og de er ikke konventionsbundne, men man kan vurdere, hvis der er nogen, der har nogle problemer, som kunne minde om dem, man har inden for konventionsflygtninge, så kan man give dem asyl i Danmark. Men det er en stor gruppe, og den har vi ret til at afvise, hvis vi vil. Den er ikke konventionsbundet. Hører jeg så rigtigt, når jeg ligesom hører, at du sådan mellem linjerne stiller dig meget tvivlsom over for, om den integrationspolitik vil lykkes altså? Altså den integrationspolitik, den bliver aldrig færdig i hvert fald. Om den kan lykkes, det afhænger meget af de mennesker, som kommer hertil. De asiatiske indvandrere, de går meget lidt tilsyneladende ind i det danske samfund. Det trods for, at de også er meget, meget forskellige. Netop. Ja. Ja. Og det ved jeg ikke. Det kan godt have noget med deres religiøse forhold at gøre, hvor de har en religiøs tolerance, mens man må sige, at muslimerne, de har en overbevisning om, at de er bundet af deres koraner, deres hadith og deres overleveringer, og dem kan de ikke svigte. Og derfor har de en ganske anden, et andet forhold til det at blive integreret, fordi man anser ikke det danske samfund på forhånd for at være et religiøst samfund. Det er måske endda et ikke-religiøst samfund. Og for en muslim er det at komme ind i et ikke-religiøst samfund noget, som er dem stærkt imod. På den måde så er det ikke umiddelbart noget, som fremme integrationen, at vi har det sekulariserede samfund, som vi har. Men der er jo altså en del af de muslimske indvandrere, som uden videre er indstillet på at blive danske og lade sig integrere. Der er nogen, som aldrig nogensinde kommer til integration, fordi de ikke kan sproget, ikke lærer sproget, eller måske for gamle til at overhovedet beskæftige sig med det. Og så er der fundamentalister, og disse fundamentalister, vi ved ikke, hvor mange procent de udgør, men der er der en vis procentdel af dem, og de har ikke noget ønske om at lade sig integrere. Hvad ved de i det hele taget i det her land? Så. Ja, altså fundamentalister kan jo i høj grad være forfulgt i deres hjemland. Og hvis man ser Algeriet for eksempel, der er de jo meget tydeligt forfulgt. Og det kan man opleve i andre lande også. Og der er nogle af dem, der mener, at de i fredelighed kan dyrke deres forbindelser til andre kredse i verden, når de har et fristed, som er Danmark. Så for dem er den religiøse orientering det vigtigste, og det er at have tid og fred til at arbejde med den orientering og være gode muslimer. Det er nok for deres tilværelse. Men det er ikke nogen stor del. Og så skal jeg lige spørge, hører det også med til at være en god muslim, at man skal missionere? Altså har de, nogen af dem med den store viden, du har omkring det, har de sådan en skjult dagsorden, mere eller mindre skjult måske, om at hvis de kunne få en flok danskere med over i den rigtige tro, så ville det ikke være til nogen skade? Ja, det er alle muslimers drøm, at verden skal blive muslimsk. Og det vil man kæmpe for. Hidtil har det jo været sådan i vores land, at man kæmper for at gøre landet muslimsk ved, at man offentligt fremtræder som muslim. Man skal kendes på sit tørklæde, man skal kendes på sin bedestilling, man skal kendes på sin koran, man skal kendes på, hvor meget man kender af koranen osv. Og også meget gerne ved at være et pænt menneske, som bliver et billede for andre. Det er også et billede på en god muslim. Og det er så meningen, at det skal virke af missionerende. Selv siger de, at de ikke missionerer blandt modtagerlande, men det gør de jo altså i allerhøjeste grad.
Du tror ikke, det kunne have sådan en spejleffekt næsten, at vi sådan dvaske kristne i Danmark tænkte fint, jamen hvis de andre begynder at skilte med deres religion, så gør vi det også. Så nu begynder vi at lave bordbøn, og vi begynder at gå med kors om halsen, og vi husker at bede aftenbøn med vores børn eller sådan noget. Det er ganske interessant, du siger det, fordi det er det, der faktisk spores rundt omkring, at der dannes kurser, hvor man beskæftiger sig med dansk kristendom. Altså, man bruger det gamle udtryk ad fontes, tilbage til rødderne. Ja. Og det er ikke mindst noget, der er kommet som følge af den konkurrence, der kommer fra indvandrerne. Og det siges også, at der er en voksende tilslutning til den danske folkekirkes gudstjeneste. Og der er flere, der mener, at det skyldes, at andre er så bevidste om deres religion, og vi har en religion, der er lige så god, og den vil vi være bevidste om. Ja, for det ligger vel et eller andet sted også i kristendommen. Altså, missionsbefalingen fra Matteus evangeliet siger jo ikke, at vi bare skal være ligeglade. Altså, den siger faktisk, at vi kunne se at komme lidt i gang med at gøre alverden til Jesus' disciple. Ja. Så forpligtelsen ligger der vel? Ja, og det bør vi også gøre. Men jeg tror nok, at det er meget vanskeligt at missionere over for muslimer. Østerlandsmissionen, som har arbejdet blandt muslimer i flere menneskealder, har faktisk ikke haft noget resultat ud af det arbejde. De har haft et socialt resultat, men de har ikke haft ret mange omvendte. Og det at omvende en muslim, det er en betænkelig sag, fordi der er dødsstraf for en muslim, hvis han falder bort, hvis han falder fra sin tro. Og derfor kan en muslim ikke konvertere. Og derfor er, når straffen er så høj, så er det de færreste, der overhovedet våger det. Og derfor kan vi lige så godt undlade at drive mission. Den eneste form for mission, vi kan drive, det er ved at åbne vores land for dem, og lade dem integrere, og lade dem opdage, hvordan et dansk demokratisk samfund fungerer, og sådan, at de måske kan se, at vi har nogle værdier også, som er ved at overtage. Og det kan have en form for missionerende virkning. I hvert fald på den måde, at de lærer, at islam er en religion blandt andre, og at andre religioner også er ved at beskæftige sig med, også de præg, som religioner sætter på det samfund, hvor kristendommen lever. Mener du, at den der muslimske opfattelse, nu tænker jeg ikke bare religiøst, men også kulturelt, sat op over for den der danske vesteuropæiske kulturopfattelse, er det et umuligt projekt overhovedet at tro på, at det nogensinde kan smelte sammen til en helhed? Jeg er svært ved at tro, at det kan smelte sammen til en helhed. Vi taler om, at vi er ved at udvikle os i retning af et multietnisk samfund. Det er vi allerede. Det er der ingen diskussion om. Så taler man dernæst om, at man er ved at udvikle sig til et multikulturelt samfund. Og det er straks et meget mere kompliceret spørgsmål. Fordi det at være et multikulturelt samfund, det betyder, at den kultur, som er på stedet, er i stand til at optage de andre kulturer, sådan at de begge omformes, eller alle tre, eller hvor mange det nu bliver, omformes og danner en fælles kultur. Og det tror jeg ikke kan lade sig gøre med muslimerne. Muslimerne vil altid fastholde, at de har deres islam, de har deres koran, og den er ikke til fals nogensinde. Ja, fordi så er muligheden jo selvfølgelig også, at man ligesom laver nogle forskellige kulturer, der sådan kører parallelt med hinanden. Ja. Og selvfølgelig måske godt kan snakke sammen, men ikke har noget reelt fællesskab. Ja. Og der er den danske folkekirke jo været ude med et ønske om at koncentrere sig om at se de ting, som er fælles for de to religioner. Og det er jo fælles, fordi Bibelen og Koranen har jo i og for sig samme oprindelse. Koranen er jo blevet til efter 632, og de folk, der har skrevet Koranen og Muhammed på vis åbenbaringer, den er grundlagt, de har jo kendt til Bibelen, både til det gamle testamente og det nye testamente. Så det er altså virkelig fælles træk, og der har den danske folkekirke været meget interesseret i at finde det der fælles, for at man ligesom kan forbryde os eller skabe en konsensus. Jeg er nok mere optaget af, at man skal forstå sig selv ved, at man bliver sig grænserne bevidst. Fordi kristendommen har jo altid været betænkelig over for lovreligioner. Det var Jesus allerede, og han gjorde jo op med den fariseiske lovreligion. Paulus gjorde det senere.
Luther gjorde det i en vis forstand overfor katolicismen. Og derfor har man ville trække nogle grænser det vil sige, for at forstå sig selv. Du dybest set mener, at det er forskellen på den muslimske religion og kristendommen. Ja. Det er den ene lovreligion, og den anden er det ikke. Ja. Fundamentalt er det. Kan du sige lidt mere om det? Ja, vi står nu hos muslimerne overfor en lovreligion, som nok er den stærkeste, som vi nogensinde har mødt. Og lovreligion vil sige? Lovreligionen, det vil sige, at hvis vi taler om muslimerne, de har fra Koranen lært, og det har de også fra overleveringen hadith, der har de lært, hvordan en muslim skal opføre sig. Og de har lært, hvordan et samfund skal indrettes på basis af den muslimske lov, som man kalder shariaen. Og der er det tit, at mange danske bliver lidt forbavset over, at muslimer siger, at de ikke har religionsfrihed i Danmark. Og det kan man godt forstå, de siger, for en muslim, der er religionsfrihed det, at shariaen får lov at gælde. Og så lang tid vi fastholder vores verstlige lovgivning, kan den ikke komme til at gælde i Danmark. Så det er ikke nok at få lov at bygge en moské. Vi skal eksempelvis lave helligdagslovgivningen om, for at det kan blive reelt. Ja. Og selvfølgelig skal de have lov at lave deres moské. Det er klart, at have deres kirkegård. Det kan man ikke ud fra en kristen holdning have noget som helst at indvende imod. Men man skal gøre sig klart, at for virkelig en sammenfatning af de to religioner, det vil være umuligt, den muslimske lovopfattelse vil forhindre det. Fordi kristendommens, hvordan vil du så karakterisere kristendommen som religion? Ja, altså man skelner jo mellem kristendommen, og vi kan skelne ud fra den måde, de opfatter deres skrift på. Der siger muslimerne, at Gud taler direkte gennem Muhammed, og det bliver til en bog, som er ufejlbarlig i kraft af, at Gud er ufejlbarlig, og hans ord er det også. Hvorimod vi i kristendommen, der siger vi ikke, at ordet det blev til en bog, men ordet blev til menneske. Ordet blev kød. Og det giver jo, når vi så læser om den måde, som Jesus har forstået sin rolle på, så forstår man jo, at der er langt, langt mere plads til mennesker inden for kristendommen, end der inden for en lovreligion. Og den frihed, som man har inden for kristendommen, den mener jeg, at man skal fastholde. Hvad sker der så nu de næste 10 år? Skal vi til at slås? Nej, det skal vi ikke. Jeg personligt tror på, at vi bliver os mere og mere bevidst om vores religion, og vi kristne skal lære om den muslimske religion. Det er en meget vigtig ting, og det overraskede mig meget, at mine præstekolleger, at de ikke i lidt højere grad har arbejdet med de problemer, når det bliver de kommende årtiers allerstørste problem. Men samtidig med, at det sker, så sker der jo en fordobling af antallet indvandrere inden for de kommende 20 år. Og det kan vi sikkert nok bære. Men dermed er integrationen jo ikke slut, for indvandringen slutter ikke dermed. Og sådan som det tegner sig, og som kloge folk beskriver det, så vil vi se frem til, at de såkaldte fattigdomsflygtninge, det vil være dem, som vi herefter kommer til at forholde os til. Vi vil lære at leve sammen med muslimerne, men ikke problemfrit. Dertil er der for mange problemer.